Dejligt at se jer alle sammen. Velkommen. Jeg hedder som sagt Lasse Flinker. Jeg er godt tilfreds med mit efternavn. Jeg håber, jeg kan leve op til det, om ikke andet. Og jeg har virkelig set frem til at skulle skyde den her mødeserie igennem i gang. Vi kommer til at kunne bruge tid sammen næsten hver 14. dag her over vinteren. Sådan lige med et par få undtagelser. Hvis I ikke har fået et program over møderækken her over vinteren, så kan I få det her på et stykke papir bagefter, så har I alle datoerne her. Jeg har virkelig set frem til at både møde jer og præsentere de her ting, for det er noget, der betyder rigtig meget for mig. Emnet for i aften er fred i en verden af kaos. Jeg bor på Midtjylland sammen med min kone, som ikke kunne være her i aften. Og der bruger jeg faktisk det meste af min tid på at undervise i bibelske emner. I særdeleshed det, som vi på et fint sprog kalder eskatologi, altså endetidslære. Hvad kommer der til at ske i endens tid, og i særdeleshed ud fra profetierne i Bibelen? Så det er nogle af de ting, som vi skal dykke lidt ned i løbet af den her mødeserie. Med det her perspektiv, at Gud kan give os en fred. Jeg har ikke altid selv været en kristen eller troet på Bibelen. Igennem mange år i mit liv, der led jeg et helt almindeligt værtsligt liv. Men af forskellige omstændigheder, så kom jeg i en situation, hvor det var, at mit liv endte fuldstændig galt. Og i den situation, der gik jeg til Gud som min eneste redning, kan man sige. Jeg synes, jeg har prøvet alt andet. Og Gud greb faktisk ind i mit liv, og det ændrede det hele fuldstændig. Pludselig så jeg, at Gud var faktisk levende og virksom, og jeg begyndte at læse Bibelen, for jeg skulle finde ud af, hvem er den Gud, der har grebet ind i mit liv. Og så faldt jeg over profetierne. Og jeg fandt ud af, at Bibelen jo ikke bare var en gammeldags bog med historier, der skete for 2000 år siden, men at Bibelen faktisk beskriver den verden, som vi ser i dag, hvad der foregår, hvorfor verden er, som den er, hvilken fremtid vi kigger ind i, og den gav mig et håb for fremtiden. Og det er nogle af de ting, jeg godt kunne tænke mig at dele med jer her over vinteren. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men når jeg oplever noget, der er rigtig godt, så har jeg lyst til at dele det med andre. Har I det også sådan? Ja, jeg elsker at tage ud og spise sammen med min kone og prøve noget ny og god og spændende mad. Og når jeg sidder der på en restaurant med en dessert, så jeg lige har taget den første skefuld ind, og jeg bare tænker, wow, det smager fantastisk, så er min reaktion, prøv lige at smage. Er det ikke rigtigt? Har I ikke prøvet det? Når I oplever noget, der er fantastisk, så vil I gerne dele det på en eller anden måde. Og det er sådan, jeg har det med Bibelens budskab. Jeg synes, det er et fantastisk budskab. Jeg har fundet noget, som betyder meget for mig, og jeg har bare lyst til at dele det. Så jeg håber, I har været lyst til at være med på den rejse igennem vinteren her, hvor vi skal se på forskellige profetiske emner i Bibelen, som jeg tror kan give os fred i en verden af kaos. Så med det sagt, så vil jeg invitere os alle sammen til. Jeg kender ikke jeres baggrund. Jeg kender ikke alle sammen her. Og ja, måske at jeg håber, I kan lave den her øvelse med hovedet eller et eller andet, fordi at der kommer mange tekster heroppe på skærmen. Ja, beklager, men sådan er det her. Uanset hvad, så kommer vi med vidt forskellige verdenssyn og verdensbilleder og tanker om, hvordan verden hænger sammen her. Og jeg kan huske, at jeg havde en episode, da jeg var ganske ung i skolen. Jeg ville gerne sidde sammen med alle de seje drenge nede bagerst i lokalet. Og jeg kan bare huske, at jeg kunne ikke forstå, hvordan at de kunne følge med i undervisningen. For jeg kunne overhovedet ikke se, hvad der foregik op på tavlen. Indtil det var, at en dag så tog min mor mig med til en optiker, og vi fandt ud af, at jeg havde faktisk brug for ret så meget styrke i nogle briller. Og jeg kan bare huske den oplevelse, da jeg så kom i skolen og kunne sætte mig på bagerste række, og jeg havde de her briller på, så jeg tænkte, wow, hvad sker der her? Jeg så på den samme virkelighed, som jeg gjorde før, men pludselig så jeg alting meget klarere med et helt andet perspektiv. Og sådan er det lidt at læse Bibelen. Bibelen er ikke en eller anden bog, som skriver en eller anden fantasihistorie om en eller anden verden, der ikke eksisterer et andet sted. Bibelen beskriver faktisk vores verden. Bibelen beskriver den verden og den tid, vi er en del af. Og den giver os et helt unikt perspektiv, hvad der foregår, hvorfor tingene er, som de er, og hvad vi kan forvente. Så jeg håber, I er frisk på at prøve at tage Bibelens briller på igennem den her mødeserie. Og vi skal prøve at udforske lidt sammen fra forskellige vinkler, hvad det er, der foregår i den her verden, og hvorfor tingene er, som de er. Og jeg er sikker på, at vi finder håb i Bibelen samtidig. Så det er ligesom præmissen. Jeg håber, at I er frisk på, at vi kommer til at læse en del bibeltekster sammen. Jeg er ikke her for at præsentere min egen lommefilosofi eller sådan. Så vi kommer til at læse en hel del bibeltekster på skærmen. Jeg ved ikke, om I er vant til at slå op i Bibelen selv. Hvis I har en Bibel med, er I velkommen til det. Men ellers kommer alle teksterne op her. Men præmissen er i hvert fald, at vi prøver at studere Bibelen
og finde ud af, hvad er det, Bibelen har at sige til os. Og en af præmisserne for at læse i Bibelen, det er, at Guds ord siger til os, at Guds ord er en åndelig bog, og den forstås åndelig, og derfor skal vi prøve at starte med en bøn, inden vi dykker ned. Så lad os starte med at bede sammen her. Kære far i himlen, vi takker dig for, at vi kan mødes her, samles i det her lokale og studere dit ord. Vi beder om, at du må hjælpe os til at forstå teksterne for i aften. Hjælp os til at forstå, hvad det er, du ønsker at kommunikere til os. Og kære far, må vi erfare din fred og din tilstedeværelse i det, vi læser. Vi beder i Jesu navn. Amen. Ja, mødeserien hedder jo Fred i en verden af frygt. Og jeg ved ikke, men hvordan at du har det, men mange mennesker i dag, som jeg taler med, er på en eller anden måde frygtsomme for den verdenssituation, vi er i dag. Der er sket rigtig meget bare de sidste år, er det ikke rigtigt? For et års tid siden, eller måske 8 måneder siden, så står vi der og tænker måske, yes, vi er over den her coronasituation. Nu tænker vi ind, nu får vi lov at starte på en frisk, ikke sandt? Og så går der ikke så længe. Så pludselig så har vi inflation, og vi har krigen i Ukraine, og vi har alle de her ting. Og man bliver, på en eller anden måde er der mange mennesker, der bliver fyldt af frygt. Og jeg tror, at de fleste vil sige, jamen, en situation, hvor man er styret af frygt, er ikke særlig god. Fordi det er ofte ikke de rationelle og de bedste konklusioner, man kommer frem til, når man lader sig styre af frygt. Så er der en vej ud af frygt, trods vi er i en frygtsom situation? Man kunne stille sig selv spørgsmålet, er der, hvis vi står over for en situation, som vi frygter, er der nogle grundlæggende ting, som kunne ændre vores indstilling til den situation? Er der noget, som kunne flytte os fra at have frygt over for situationen, til pludselig måske ikke længere at frygte situationen? Jeg kan komme med et par eksempler. Jeg har 4 forslag. Det første kunne være information om, hvad der sker og hvorfor. Når vi står over for en situation, som vi måske frygter, hvis vi får baggrunden om, hvorfor tingene er, som de er, det kan hjælpe os på vej i hvert fald til ikke længere at frygte situationen. En anden ting kunne være forudsigelse om, hvad der kommer til at ske. Se, hvis du står over for en situation, som du frygter, men der er en anden, der fortæller dig, du skal ikke være bange, fordi at der kommer til at ske præcis det. Hvis vi har et overblik over, hvad der kommer til at ske, det kan ofte også ændre vores perspektiv, er det ikke rigtigt? Ja. Vejledning for situationen kan også gøre en forskel. Hvis vi står i en situation, som er en frygtsom situation, men vi får at vide, hvordan skal vi forholde os? Hvordan skal vi gøre i den her situation for at gøre det bedst muligt? Det vil også kunne gøre en situation, eller ændring, eller en forskel i situationen. Og en anden ting, som jeg kunne forestille mig, er tillid til at gå sammen med en person. Er det ikke rigtigt, hvis det er, du står for noget, som du ikke rigtig kan overskue, eller noget, som du er bekymret om, og så er der en kammerat, der siger, ved du hvad, jeg vil gerne gå sammen med dig. Jeg vil støtte dig, jeg vil vejlede dig, jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at gå sammen med dig igennem den her situation. Det kan ofte også ændre situationen. Og grunden til, at jeg tager det her eksempel med, er fordi det er jo faktisk præcis det, som Bibelen og Bibelens Gud ønsker at give os. Bibelen ønsker at fortælle os, hvad der kommer til at ske, hvorfor tingene er, som de er. En forudsigelse af fremtiden, hvad vi kan forvente i fremtiden. Bibelen ønsker at give os vejledning for, hvordan vi skal håndtere situationen i den krise, som vi er i. Og Bibelen fortæller om en levende Gud, der ønsker at gå igennem os. Så nu har jeg allerede løftet lidt sløret for, hvad jeg tror, der er løsningen på at leve i en verden uden frygt. Men lad os prøve at gå til Bibelen. Der er mange, der stiller spørgsmålet. Er der en udløbsdato på den her jord? Går vi mod en verdens ende? Hvor længe kan det her fortsætte? Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sådan ligesom læser jævnligt nyheder. Det tænker jeg, at der er mange af jer, der følger lidt med. Men man skal ikke læse ret meget på DR.dk, for man finder ud af, at der er ganske mange ting, man kunne være frygtsom overfor. Der er mange mennesker, der stiller mig spørgsmålet. Går vi mod en verdens ende? Hvor længe kan vi fortsætte med det her? Og næsten det eneste, vi hører om nu her for tiden, at politikere kan blive enige om, det er, at vi i det mindste vi står i en krise af alle mulige forskellige slags. Det er de trods alt enige om. Og faktisk er det interessant, fordi i Bibelen, der fik Jesus præcis samme spørgsmål. Går vi mod en verdens ende? Er der en verdens ende? Og jeg kunne tænke mig at dele teksten med jer her. I skal læse en hel del fra Matthæus kapitel 24 i dag i Bibelen.
Og prøv at se her. Det er Jesus, der sidder på oliebjerget. Hans disciple kommer hen. Mens han sad på oliebladet, kom hans disciple, da de var alene hen til ham og sagde, sig os, hvornår dette skal ske, og hvad er tegnet på dit komme og verdens ende? Så disciplene, de kommer til Jesus og siger, verden må have en ende på et tidspunkt. Og det sker, når det er, at Jesus kommer igen. De sætter lighedstegn mellem Jesu komme og verdens ende. Og så stiller de om to spørgsmål. Hvornår skal det ske? Og så spørger de også, er der nogle tegn, som leder op til? Er der nogle måder, hvor det er, at vi kan se på, at når de her ting sker, så er det ved at være. Så er vi ved at nå en verdens ende. Er I spændt på, hvordan Jesus svarer på det spørgsmål? Se, det første spørgsmål, hvornår? Og det næste spørgsmål, hvad er tegnet? Jesus han svarer sådan her, lidt længere ned i teksten. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldrig forgå. Men den dag eller time er der ingen, der kender. Hverken englene i himlene eller sønnen, men alene faderen. Så hvad er det, Jesus han svarer her? Han bekræfter dem jo faktisk i, at himmel og jord skal forgå. Vi går faktisk mod en verdens ende. Der kommer faktisk en verdens ende på et tidspunkt, for himmel og jord skal forgå. Men han siger også, den eksakte dag eller time, det er der altså ikke nogen, der skal kende. Så det første spørgsmål, som disciplene stiller her, hvornår skal det ske, det får vi altså ikke svar på. Og det kommer jeg heller ikke til at give noget svar på i dag. Men det næste spørgsmål, som disciplene stillede, hvad er tegnet på dit komme og verdens ende? Det er interessant. Fordi det er faktisk en af de længste sammenhængende beskrivelser, vi har i hele Bibelen. Hvor Jesus giver en samlet beskrivelse af, hvad der kommer til at ske lige inden verdens ende. Jesus han giver en masse beskrivelser af, hvordan situationen vil være lige inden han kommer igen. Og vi skal læse en masse af de beskrivelser sammen her. Og så skal vi se, og jeg vil våge den påstand, at vi faktisk får en beskrivelse af det, som vi ser lige omkring os i dag i samfundet. Lad os prøve at se det første, Jesus han siger her i vers 4. Jesus sagde til dem, se til, at ingen fører jer vild, for der skal komme mange i mit navn og sige, jeg er Kristus, og de skal føre mange vild. Mange falske profeter skal stå frem og føre mange vild. Så det første, Jesus han kommer ind på, det er, at der vil være en religiøs fanatisme på en eller anden måde. Der vil være religiøs vildledning i verden på en måde, som vi ikke har set tidligere. Der vil være mange falske profeter, der skal lede mennesker vild inden for religioner. Og der vil være mange, der kommer og udgiver sig for at være en eller anden, som de egentlig ikke er. Og det er lidt sjovt, hvis vi går til sociologer i dag, der beskriver nogle af de store udfordringer, vi har i verden i dag. Så er religiøs fanatisme en af de ting, som de nævner, som en af de store globale udfordringer, vi faktisk har i verden i dag. Jesus han fortsætter. Han siger, I skal høre krigslarm og rygter om krig. Se til, at I ikke lader jer skræmme. For det skal ske, men det er endnu ikke enden. For folk skal rejse sig imod folk og land imod land. Er det ikke en interessant beskrivelse? Han siger, I skal høre krigslarm og rygter om krig. Så både det, at der faktisk er krig, der skal være krigslarm, men der skal også være rygter om krig rundt omkring. Er det noget, vi kan genkende til det her i verden rundt omkring i dag? Ja. Også i nyere tid er der virkelig sket en eskalering af det her. Vi er i en verdenssituation i dag, fuldstændig anderledes end for 100 år siden. Enten så var man med i en krig, eller også så var man ikke rigtig med i noget eller involveret i det. I dag der hører vi om konflikter globalt set. Er det ikke rigtigt? Vi hører krigslarm overalt i verden. Eskaleringer, hvor det er, at som Jesus siger, folk rejser sig imod folk, også inden for landegrænser, men også land imod land. Vi ser i den grad det her opfyldt i dag, synes jeg. En meget præcis beskrivelse. Men Jesus han har den her statement midt i det her vers. Se til, at I ikke lader jer skræmme. Og det skal vi se mere på. Hvorfor er det, Jesus, at du kan sige, at midt i den her situation, som egentlig skulle skabe frygt og kaos, hvordan kan du sige, Jesus, midt i det her, se til, at I ikke lader jer skræmme? Hvad er løsningen på det her? Vi skal lige have lidt flere tegn først, og så skal vi se på, hvad er løsningen, at trods den situation, der kan virke frygtsom, at Jesus siger, se til, at I ikke lader jer skræmme her. Det næste, som Jesus nævner i teksten, det er, og fordi lovløsheden tager overhånd, skal kærligheden blive kold hos de fleste.
Er det en situation, vi ser i dag? Jeg tænker ikke, jeg behøver at uddybe den så meget egentlig. Ja, og for dem af jer, som er lidt mere oppe i årene, I vil også kunne genkende til, at der er sket en udvikling de senere år her. Hvis jeg ikke bare kigger de sidste 30 år, der er virkelig sket en udvikling på det her område. Førhen, når jeg holdt foredrag omkring den her tekst i Matthæus 24, så har jeg ofte haft sådan en masse beviser med, hvor fra hver enkelt tegn, så havde jeg en masse statistik med, der ligesom viste, at de her ting var sandt, og der er sket en eskalering de senere år. Men det er ligesom om, jeg har fundet ud af her de senere år, det behøver jeg ikke rigtigt, fordi vi alle sammen kan jo se, at det her det er faktisk det, der sker om ørerne på os. Og det skal vi se nærmere i de næste tegn, som Jesus siger. Han siger, at der skal komme store jordskælv, og sted efter sted skal der komme hungersnød og pest. Der vil ske forfærdelige ting og vise sig store tegn fra himlen. Så vi begynder at lave os en lille liste her med ting. Der vil være religiøs fanatisme, der vil være krig og rygter om krig. Så er der lovløshed, kærligheden bliver kold. Så nævner Jesus jordskælv. Det er også noget, vi ser. Der er stigende seismisk aktivitet rundt omkring. Og bare i min levetid har vi også kunne tilføje et ord i vores ordforråd, der hedder tsunami og sådan. Det var ikke rigtig noget, mine bedste forældre de sådan ligesom brugte det udtryk. Der sker en stigning i seismisk aktivitet rundt omkring i verden, rent statistisk set. Hungersnød, det er også noget, vi ser i stigende grad. FN havde faktisk nogle mål fra 2015, der besluttede vi, at i år 2030, der skulle vi udrydde hungersnød. Problemet er bare, at situationen er faktisk blevet værre siden dengang. Det går den forkerte vej. Og det skyldes mange ting, blandt andet klimaudfordringerne. Vi ser, at i nogle områder, så er der stigende tørke, og i andre områder, så er der store og større oversvømmelser. Samtidig med, at befolkningstilvæksten den stiger. Vi har massive udfordringer med hungersnød rundt omkring i verden. Jesus sagde også pest her i teksten. De originale græske ord betyder egentlig sygdomme. Så det er ikke fordi, vi skal forvente, at selve sygdommen pest opstår igen. På engelsk, der oversætter de det med pestilences. Vi skal altså forvente, at endens tid vil være præget af opståede sygdomme. Og husk på, Jesus han taler her om verdenssituationen, hvordan det vil være. Det er altså ikke små lokale sygdomme, men vi taler om verdensomspændende problemer inden for sygdomme. Og det må vi da også kunne genkende til, er ret presserende, hvad vi lige har oplevet, ikke sandt? Et par tegn mere. Hvad med vores økonomi? Her er der et tegn, som Jesus også nævner her i Åbenbaringens bog, kapitel 18. Der står her, og jordens købmænd græder og sørger over hende, for ingen vil længere købe deres ladning af guld og sølv og ædelsten og perler osv. Så nævnes der en lang liste med kostbare materialer, og jeg springer lige listen over. Og så står der, de der handler med disse varer, alle de købmænd, som tjente sig rige på hende, skal stå langt borte, af frygt for hendes pinsel. Og de skal græde og sørge og sige, ved den store by, klædt i linned og purpur og skarlagen, pyntet med guld og ædelsten og perler, så stor en rigdom, ødelagt på en eneste time. Er det ikke en utrolig beskrivelse? Tænk på, de her beskrivelser, de er givet for 2000 år siden, at sådan ville det være i endens tid. Hvad kalder vi en situation, hvor det er, ingen længere vil købe de kostbare varer, som det er, der er til rådighed. Man mister købekraften til at købe de ting. Hvad kalder vi sådan en situation? Vi kunne kalde det inflation måske. Det her med, at købmænd, som tjener penge og gør sig rige på at sælge de her varer, pludselig så er der ikke nogen, der vil købe dem, og de står tilbage, så stor en rigdom er ødelagt. Det vil være situationen. Vi kommer altså til på en eller anden måde at se en form for økonomisk kollaps eller spænding i endens tid. Jeg synes også, det taler en lille smule ind i den situation, vi ser i dag. Et par tegn tilbage. Jesus nævner her, og der skal ske tegn i sol og måne og stjerner. Og på jorden skal folkene gribe sig angst, rådvilde over havets og brændingens brusen. Mennesker skal gå til at skrække og frygt for det, der kommer over verden, for himlens kræfter skal rystes. Her der nævner Jesus altså, at der skal ske tegn i sol, måne og stjerner og på jorden, og himlens kræfter skal rystes. Og vi skal være rådvilde over havets og brændingens brusen. Der kommer altså til at ske ting i naturens kræfter, hvor der naturens kræfter bliver rystet i en eller anden grad, som gør, at folk er rådvilde. Havets og brændingens brusen vil vi også være bange for. Det er en lidt interessant beskrivelse.
Og vi kunne gå til andre tekster, som er uden for rammen for teksten her i dag, hvor der er Bibelen taler om, at i endens tid, der vil forskellige økosystemer begynde at bryde sammen. At vi vil se forandringer i vores økosystemer, hvor der er dyr og biodiversitet dør. Hvor der er, vi vil se tørke, og hvor det er, at Gud forklarer, at det er fordi, at vi ikke overholder de love, som Gud har skabt som rammer for den her planet. Det er lidt interessant. Vi kalder det måske klimaproblemer i dag, den slags ting, ikke? Ja. Det er lidt som om, at når vi står over for den her klimaudfordring, vi hører så meget om den i nyhederne. Men jeg ved ikke, hvordan I har det hver gang, at vi ser en eller anden prognose eller sådan et eller andet. Det får mig lidt til at tænke på en episode, jeg havde, da jeg var ganske ung. Jeg har nok været 10 år eller sådan i den stil. Og jeg elskede at cykle på det tidspunkt. Og jeg ønskede mig en ret så dyr cykel. Og mine forældre, de synes det var altså lige lidt over budget, den her cykel, som det var, at jeg ønskede mig. Så de lavede en aftale. De sagde, vi betaler halvdelen af den cykel, uanset hvilken en du køber, og så må du selv spare op til den anden halvdel. Så jeg lærte, at jeg måtte arbejde for sagen, ikke sandt? Så jeg sparede op og tog mig noget arbejde og sådan. Og jeg kan huske, at jeg var pavestolt, da jeg fik købt den her første cykel. Vi har endda et billede derhjemme i sådan, du ved, printet billede fra den tid. Hvor det var, at min far taget billeder af, at jeg står uden for en cykelforhandler med min nye cykel her. Og den allerførste køretur, jeg skulle have på den her cykel, der begynder det at regne undervejs. Og jeg kører over ved Vejlefjord og ved Bredballe. Måske nogle af jer kender det område. Der er ganske stejle bakker derude, og jeg har altså ikke helt styr på min cykel den her allerførste tur. Så jeg kører ned ad en eller anden bakke, og pludselig så ser jeg, at nede for enden af den her bakke, der er der altså et 90 graders sving. Og jeg kan godt se, at det, der ligger lige foran, det ser ikke godt ud, fordi det er bare nogle træer og en skrænt her. Men på et eller andet tidspunkt, så må jeg altså sande, at jeg ikke får stoppet den her cykel, inden jeg når det her sving. Så jeg høvler ud over skrænten der og trimler ned mellem de her træer. Det var ikke så godt. Heldigvis så slog jeg mig ikke så meget, men det var en ydmygende tur hjem, fordi jeg skulle gå 8 km hjem, fordi min cykel kunne ikke engang trille rigtigt. Hjulene var fuldstændig bukket skæve, og det hele var smadret. Jeg havde simpelthen fået så meget fart på, så det var, at jeg var umulig at bremse igen. Og nogle gange, når der er at læse omkring de her klimaproblemer, eller høre forskerne udtale sig, er det ikke rigtigt, det er lidt det billede, vi får i hovedet, som om, at vi har fået startet en eller anden situation, som nærmest er umulig at bremse igen. Hver eneste gang, at vi hører omkring de her ting, så er det som om, at vi hører, men det går hurtigere, end vi havde regnet med. Det smelter hurtigere, end vi havde regnet med. Det går over vores prognoser. Er det ikke rigtigt? Det er som om, at vi har startet et eller andet, som vi ikke rigtig har kontrol med. Og jeg synes, det er så sigende, at Jesus bruger ordet, at vi er rådvilde over den her situation. Det betyder uden råd. Det er som om, vi lidt er tilskuere til den her situation. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal stille op. Vi prøver med forskellige problemløsninger, men det er som om, at der er et eller andet i gang her. Jeg synes, Jesus han kommer med en meget rammende beskrivelse. Den sidste ting, jeg vil dele med jer, det er faktisk fra det samme vers her, de samme to vers. Det er, hvordan situationen vil være blandt folk. Der står her, og der skal ske tegn i sol, måne og stjerner. Og på jorden skal folkene gribe sig angst, rådvilde over havets og brændingsbrusen. Mennesker skal gå til af skræk og frygt for det, som kommer over verden, for himlens kræfter skal rystes. Og måske er det netop, fordi vi ser en verden, hvor det ser ud som om, jamen hvad kan vi stille op mod alt det her? Så det sidste tegn, som Jesus nævner her, det er et samfund, der på en eller anden måde vil være styret af frygt. Mennesker vil være angste. De vil være frygtsomme omkring den her situation. Spørgsmålet er der noget, vi kan stille op her? Hvad er det næste, som Jesus nævner i teksten? Jesus, han kommer ind på, hvad løsningen er her. Fordi jeg tror, at for de fleste, så når vi kigger på det her billede, om hvad der vil ske i endens tid, så synes jeg i hvert fald, at det tegner et ganske klart billede af lige præcis den tid, som vi lever i her nu. At det tegner et billede af den situation, som vi ser i verden, faktisk omkring os nu her. Det var det, som Jesus han selv nævnte. Det er det tegn på, at vi faktisk lever i endens tid. Hvad er det næste, Jesus han siger? Jesus han siger, og da skal de se menneskesønnen komme i en sky med magt og megen herlighed. Jesus kommer igen. Det var det, som disciplinerne spurgte om, hvornår er dit komme og verdens ende? Og Jesus han nævner som det næste, lige bagefter de her naturkatastrofer, han har nævnt, og lige efter han har nævnt omkring angst i den her verden, at situationen vil være styret af angst,
så nævner han, Jesus kommer igen. Der kommer altså en ende på den situation med angst og frygt. Der kommer en ende på den her verden. Der kommer noget, som er meget bedre. Jesus kommer igen. Og så siger han i vers 28, men når disse ting begynder at ske, så ret jer op og løft jeres hoved, for jeres forløsning nærmer sig. Jesus han siger altså her, jeg ønsker ikke at fortælle de her ting, fordi at I skal fyldes med frygt. Nej, Jesus han siger, det her det er jo netop tegn på, at der er noget bedre på vej. Det er jo netop tegn på, at den her verden får sin afslutning med al den nød og elendighed, der er. Og vi har noget bedre i vente. Han siger, løft jeres hoved. Hvad betyder det? Jo, vi siger også på dansk, at vi skal ikke gå med bøjet hoved, er det ikke rigtigt? Ja. Hvis det er, vi går med bøjet hoved, så siger vi, at det betyder, at vi er modløse, vi er lidt fortvivlet, vi ved ikke helt. Jesus han siger, I behøver ikke gå i den her verden og være modløse og fortvivlet. Ret jer op, se op mod himlen. Fordi at det her, det er jo netop tegn på, at jeres forløsning nærmer sig. Forløsning, hvad betyder det? Forløsning, det er jo en eller anden form for udfrielse fra den situation, man er i. Jesus han siger altså her, der kommer noget, der er meget bedre. Jesus udtrykker håb for fremtiden. At der er et håb for fremtiden. Jeg ser frem til den dag. Jeg ser frem til en dag, hvor det er, at de ting, som vi frygter her på den her jord, ikke længere skal være gældende. Jeg ser frem til en dag, hvor det er, at Jesus han siger jo faktisk, at verdens ende er ikke enden på det, som vi synes, der er godt. Nej, verdens ende vil faktisk være enden på alt det, vi faktisk ikke har lyst til, og det er begyndelsen på noget, som er meget bedre. Det er jo faktisk begyndelsen på det, som vi egentlig ønsker os. En verden uden nød, død, elendighed, fortvivlelse. Det er jo det, som vi ønsker os. Og Jesus han siger, de her tegn, lad være med at blive fortvivlet, men se det som, at jeg snart kommer igen. Det er netop tegn på jeres udfrielse her. Det kan være, du siger, jamen Lasse, har der ikke altid været krig? Har der ikke altid været naturkatastrofer ned igennem tiden? Hvordan kan det her så være specifikt nu, at vi påstår, at det her det er et tegn på, at nu lever vi i endens tid? Jesus han giver flere forskellige beskrivelser, som kan hjælpe os til at forstå det her, men jeg har bare taget en enkelt med. I Matteus kapitel 24, der fortæller Jesus os, hvordan vi skal læse de her tegn. Jesus han siger, at vi skal læse dem som fødselsveer. Han siger, alt dette er begyndelsen på veerne. Han beskriver de her tegn, og så siger han, det her, I skal se det som fødselsveer, de her tegn. Husk på, disciplerne havde sagt, hvad er tegnet på dit komme og verdens ende? Og Jesus beskriver så, de her tegn, som jeg giver jer, de skal alle sammen være til stede, og I skal se dem som fødselsveer. Jeg har en kone, men jeg har ikke nogen børn. Så jeg kan ikke rigtig udtale mig om, hvordan at fødselsveer er på den måde. Jeg har heldigvis ikke erfaret det. Men jeg tænker, at der er nogen her, som har prøvet at have fødselsveer. Og der er i hvert fald sådan to overordnede ting, som vi højst sandsynligt kan blive enige om. Det er, at når veerne sætter ind, så øges det i frekvens, og de øges i intensitet op mod en fødsel. Se, Jesus han sagde, I ved ikke det eksakte tidspunkt. Når det er, at en kvinde er gravid, så ved vi, der går sådan cirka de her 9 måneder, ikke sandt? Men vi kender ikke det eksakte tidspunkt for fødslen. Jesus han siger jo, vi skal prøve at drage nogle læresætninger fra, at vi skal se på tegnene som veer. Så vi ved ikke rigtigt, hvornår der kommer en fødsel. Men når veerne sætter ind, er det ikke rigtigt, så ved vi, nu er det ved at være snart. Vi ved stadigvæk ikke det eksakte tidspunkt, men vi ved i hvert fald, at vi er inde i den aller sidste fase, og nu er det uundgåeligt, nu kommer der snart et barn. Der kommer den her fødsel, der kommer et nyt liv, så at sige. Jesus giver den her beskrivelse og siger, veerne, den trængsel, som en kvinde må gå igennem, den hårde periode, en kvinde må gå igennem, det øges i frekvens, det vil se det oftere og oftere, og det også øges i intensitet. Og det er sådan, vi skal kigge på tegnene i verden. De her tegn, som Jesus gav som beskrivelse, der siger Jesus, I skal se på, at det hele vil spidse mere og mere til. Der vil være en situation, hvor det er, at det hele bliver mere og mere intenst, indtil der kommer en fødsel. Indtil Jesus kommer. Så det er en måde, at vi kan se,
at det hele har spidset mere til faktisk i nyere tid, og det er et tegn på, at Jesus snart kommer. Fødslen er her. Jeg ved ikke, om I har mødt nogen, men jeg mangler stadigvæk til dato at møde en kvinde, der sidder med sit barn i armene, efter hun er født. At selvom at det har været en hård fødsel, at hun så kigger og siger ligesom, ej, ved du hvad, jeg synes ikke, det var det værd. Har I mødt det? Nej, vel? Selvom det har været en hård og intens tid, når det er, fødslen kommer, så er det som om, at det ligger pludselig bare i baggrunden. Det har ingen betydning i forhold til det fantastiske, man har fået. Og det er jo sådan, Jesus han giver det her billede. Han siger, at det vil være ligesom en kvinde, der har veer, og der vil komme en fødsel på et tidspunkt. Vi ved ikke præcis, hvornår det er. Men de her tegn, det er ligesom veer, at vi ved, at vi kommer tættere og tættere og tættere på, og pludselig så kommer Jesus og vil give os det her nye liv. Og vi kan se frem til det. Men hvad så, Lasse? Skal vi kun basere vores liv her på jorden på, at vi har et håb for fremtiden? Hvad med nu og her? Bibelen har masser af fantastiske løfter om, hvordan Gud han ønsker at være med os nu og her. Så lad os prøve at bruge resten af tiden på det. Jesus siger her i Johannes evangeliet kapitel 14, det er en af de mest fantastiske tekster, der er i Bibelen. Jesus han taler om sin genkomst her. Han siger, jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. Jesus han siger altså her, I må ikke forfærdes. I behøver ikke være fulde af frygt. I behøver ikke at være angste her. Jeres hjerte må ikke forfærdes. Hvad er løsningen? Ha' tillid til mig. Tro på Gud og tro på mig. Vi kan have tillid til vores Gud i himlen. Jesus siger videre, i min faders hus er der mange boliger. Hvis ikke, vil jeg så have sagt, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, så kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Kan I se jer? Jesus han peger faktisk igen her frem til og siger, I behøver ikke forfærdes. I kan have tillid til mig. Og så peger han frem til, at han snart kommer til at gå bort fra den her jord. Han tager til himlen. Men hvad er formålet? Formålet er, at han gør en plads rede for, at vi kan komme der. Er det ikke dejligt? Netop den verden, som vi ønsker os, der gør Jesus en plads rede for os. Og når han har gjort den plads rede, så kommer han igen for at tage os til ham. Så kan I se her på den ene side, så siger Jesus, jeres hjerte må ikke forfærdes, fordi I har et håb. Det er det fremtidshåb, vi har. Men hvis vi så at sige scroller lidt længere ned i teksten, og hvor Jesus han fortsætter konteksten, vi har ikke tid til at læse det hele, men vi springer til vers 27, så siger Jesus, i det at jeg forlader jer og går til min fader, så siger Jesus her, fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver ikke som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes og ikke være modløst. Jesus han siger altså, på den ene side, I har et håb for fremtiden. I behøver ikke fortvivle hernede på jorden. Der er et fantastisk håb. Der er noget fantastisk i vente. Noget, som er bedre, end I kunne forestille jer. Men selv indtil da, så ønsker jeg at give jer min fred. Jeg ønsker, I skulle kunne leve i den her verden med fred. Jesus siger, jeg giver ikke som verden giver. Al den utryghed, alle de ting, der foregår her på jorden. Jesus siger, jeg giver ikke som verden giver. Jeg ønsker at efterlade jer fred. I må ikke forfærdes. I må ikke være modløse. Jesus ønsker altså her at sige, jeg vil være med jer meget personligt. Jeg ønsker at give jer fred, mens I er her på jorden. Bare for at lave det her statement og ligesom sige, Bibelen er konsekvent om det her. Jesus han bliver ved med at sige det her til os og sige, I behøver ikke, jeg ønsker at give jer fred. I behøver ikke frygte. Et andet sted, der siger Jesus, sådan har jeg talt til jer, for at I skal have fred i mig. I verden har I trængsler, men vær frimodige, jeg har overvundet verden. Jesus siger altså her, I kan have fred, men hvordan? I ham. Vi kan have fred, når det er, vi er sammen med Jesus. Jesus ønsker at give os en fred her og nu. Men Jesus lægger ikke skjul på, at i verden er der trængsler. Og det er noget af det, jeg elsker ved Bibelen. Bibelen er ikke en eller anden solstrålehistorie, hvor det er, at Bibelen vil have os til at tro på, at alt bare er okay, og vi svæver på en lyserød sky, og alt er bare perfekt. Nej, Bibelen fortæller reelt set om den verden, vi er en del af. Jesus siger, i verden er der trængsler, men I behøver ikke at frygte. I kan være frimodige, fordi vi er sammen med en, som har overvundet verden. Jesus ønsker at give os sin fred, mens vi er her i den her verden. Og det giver mig utrolig håb.
for vi har håb for fremtiden, men vi kan også få en fred nu og her i den verden, trods der er en verden af trængsler. Vi begynder altså at se et billede af her, at Bibelens budskab er ikke nødvendigvis, at Gud vil ændre alle vores ydre omstændigheder, men at Bibelen siger til os, du kommer til at gå igennem den her verden, ja, men jeg kan give jer noget, som intet andet kan give. Du kan have fred midt i en verden af kaos. Og det var derfor, jeg valgte den titel. Et andet sted, der siger Peter, det er Peters vidnesbyrd, en disciple af Jesus. Han siger her, kast alt jeres bekymring på ham, for han har omsorg for jer. Peters erfaring med Jesus var, at han er en personlig Gud, som har omsorg for os. Han elsker os, og vi kan tage vores bekymring af vores skuldre og kaste dem på ham. Når vi står for udfordringer i dag, så siger han til os, I behøver ikke bære på dem selv. Der er en måde at komme af med jeres bekymringer på. Vi kan gå til Jesus med dem, og han ønsker at bære dem. Det var lidt det, jeg var inde på til at starte med. Hvis du havde en kammerat, der sagde, ja, du kommer til at gå igennem den her situation, men jeg går med dig side om side. Jeg vil være sammen med dig. Jeg vil støtte dig undervejs. Det er sådan, Jesus er. Selv i det gamle testamente, der er nogen, også kristne, der har et billede af den gamle testamentlige Gud. Han var sådan en streng en. Prøv at se, hvad Gud siger i det gamle testamente i Esajas 41. Han siger, frygt ikke, for jeg er med dig. Fortvivl ikke, for jeg er din Gud. Jeg styrker dig og hjælper dig. Min sejrige hånd holder dig fast. Gud, han giver os det her løfte her. Fortvivl ikke, frygt ikke, for jeg er din Gud. Du kan personligt være sammen med mig. Jeg ønsker at give dig styrke og hjælp. Kan I se, Gud han lover ikke, at han fjerner alle omstændighederne, men han siger, jeg styrker dig, jeg hjælper dig, jeg holder dig fast her, så du ikke falder. Jeg ønsker at være sammen med dig. Ligesom en far, som jeg har prøvet at illustrere på billedet, rækker det lille barn hånden og siger, jeg ønsker at gå sammen med dig, jeg giver dig styrke, jeg skal hjælpe dig på vej, jeg skal gøre alt, hvad jeg kan, for at du kommer igennem den her situation. Jeg styrker dig, jeg hjælper dig. Jesus fortæller en del lignelser, også om, hvordan vi skal forholde os i verden i dag. Og en lignelse, for dem af jer, der måske ikke er vant til at læse lignelser, en lignelse er en historie eller et billede, som Jesus beskriver, men som har mere til formål at beskrive et åndeligt point. Så Jesus han kommunikerer altså et åndeligt point fra et billede eller en historie, som han giver. Og her der skal vi læse bare en kort lignelse, som Jesus han giver. Han siger her, enhver, som hører disse ord og handler efter dem, det er altså Jesu ord. Hvor finder vi Jesu ord i dag? Det finder vi i Bibelen, ikke sandt? Det er der, vi finder Jesu ord. Så Jesus han siger, enhver, som hører mit ord og handler efter dem, skal ligne en klog mand, der har bygget sit hus på klippen. Og skybruddet kom, og floderne steg, stormene suste og ramte det hus, men det faldt ikke, for dets grund var lagt på klippen. Men enhver, som hører disse ord og ikke handler efter dem, skal ligne en tåbe, der har bygget sit hus på sand. Og skybruddet kom, og floderne steg, stormene suste og slog imod det hus, og det faldt. Og dets fald var stort. Hvad er det, Jesus kommunikerer med den lignelse? Jo, han giver et billede af to huse. To huse, hvor bliver bygget. Det ene hus bliver bygget på klippen. Og det, siger Jesus jo, det illustrerer, at I hører mit ord og lever efter mit ord. Det er det, det vil sige at bygge på klippen. Men så er der nogen, som vælger at bygge på noget andet. Der er nogen, der vælger at bygge deres hus på sandet. Altså noget andet end Guds ord og et forhold sammen med ham, at være sammen med Jesus. De to huse, måske på en solskinsdag, så tænker jeg, at de begge to står ganske fint. Man kan ikke rigtig se, der er forskel på dem. Når alt går godt her i livet, så vil det måske stå fint nok. Men Jesus han giver jo det her point, at det er når stormen kommer, det er når regnen kommer, det er når det er, at vandet stiger, så viser det, hvad der er, der egentlig er holdbart i den her verden. Huset på klippen står, men det, der er på sand, vil falde. Og er det ikke lidt det, vi har set i dag? Alle de her tegn og beskrivelser, som Jesus giver for endens tid, alt det, som vi måske kan føle, at vi har tillid til og har tillid til i den her verden, alt det, vi sætter vores lid til her i den her verden, hvad end det kan være økonomi, eller vores klima, vores natur, eller hvad end det kan være. Det ser ud som om Jesus han siger, at verdenssituationen kommer til at ramle.
Og mange stiller spørgsmålet, er der noget fast, jeg kan bygge på i den her verden? Er der noget, som vil stå fast i den her verden? Er der noget, som jeg kan bygge på, fordi det ser ud som om, at tingene i den her verden falder lidt fra hinanden? Er der noget, vi kan stole på? Og Jesus siger jo netop, ja, mit ord er klippen. Hvis det er, at du hører mit ord og handler efter det, hvis du bruger tid sammen med mig og bygger på klippen Jesus Kristus og hans ord, så er det fundamentet, som vil stå midt i den her tid. Dit hus vil stå. Og det er ikke interessant, fordi det er jo netop, når stormen rammer, det er jo netop, når trængslen rammer, og stormen rammer, og regnen falder, det er jo der, vi har lyst til at gå ind i vores hus og finde ly, er det ikke rigtigt? Men netop det hus, som ham på sandet havde bygget, for at han skulle finde ly for stormen, det finder han, at det styrter sammen om ham, fordi han bygger på noget andet. Men derimod, når vi bygger på Guds ord og på Jesus, så kan vi finde ly for stormen. Fundamentet vil holde huset stående. Der vil være et sted, kære venner, i den her verden, hvor det er, at vi kan bygge på et fast fundament og finde ly for stormen. Jesus siger ikke, at han vil fjerne stormen, men Jesus siger, der er et sted at finde ly for stormen. Jeg ønsker at give dig min fred midt i den verden, og jeg ønsker at give dig et håb for en bedre verden, når det her kommer til sin ende. Det, som er langt bedre. Det, som vi egentlig drømmer om. Byg dit hus på klippen, det er Jesu budskab her. Tag imod hans ord. Tag imod hans ord i dag. Byg på Jesus. Og jeg vil slutte med at citere det, som Jesus sagde, som vi læste helt til at starte med. Himmel og jord skal forgå. Selv den jord, som vi har så stor tillid til og har plantet vores fødder på her. Jesus siger, det vil forgå det hele. Men mine ord skal aldrig forgå. Det var det, vi kunne bygge på. Og det er det, jeg vil slutte med i dag, og måske udfordre os alle sammen lidt i det her, er sådan lidt et introduktionsmøde for den serie, vi skal igennem her til vinter. At vi kan sige, måske vi i det mindste villige til at undersøge lidt mere, hvad det vil sige at bygge på Guds ord. At vi faktisk kan bygge på klippen og få fred midt i en verden, hvor der faktisk er lidt kaos omkring os. Jeg er ikke her i dag for at prøve at skal lyve over for nogen og prøve, at vi skal bilde hinanden ind, at alt bare er godt. Men jeg prøver at fremholde Bibelens budskab om, at der er en måde at få fred i den her verden. Og det er så med Gud. Og jeg ved ikke, om nogen af jer, der er kristne her i dag, måske har haft samme erfaring. Men jeg har i hvert fald haft den erfaring i mit liv, at det virkelig er sandt. At vi ikke behøver at bekymre os i den her verden, vi er en del af. Vi kan faktisk kan få fred i den her verden, når vi bygger på klippen. Jesus Kristus og hans ord. Så jeg vil slutte med den opfordring her, at vi kan faktisk finde fred i den her verden, samtidig med at Jesus ønsker at sige, jeg har et håb for jer. Der vil komme en fødsel, der vil komme et nyt liv på et tidspunkt, hvor det er, at vi vil glemme alt det her. Vi kan slet ikke regne, hvor fantastisk det er i forhold til det, som vi har her. Ja. En ting, som i hvert fald giver mig fred og tryghed også, det er, at Jesus faktisk for 2.000 år siden har så nøjagtigt beskrevet den verdenssituation, som vi ser i dag. Det viser, at der er en Gud, som har kontrol over situationen. Det her, det er ikke bare tilfældighedernes gang, men Gud har vidst, hvad der skulle ske. Og den Gud, som vidste, hvad der skulle ske i dag, han siger, jeg vil være med dig. Jeg ved også, hvad der kommer til at ske i morgen. Jeg ønsker at gå sammen med dig. Og det er noget af det, vi skal kigge ind i næste gang, hvor vi skal se på nogle profetier om fremtiden. Vi skal se, hvad er det for en tid, vi kigger ind i. Og det kan være, at der er endnu flere spørgsmål efter i dag, end inden I kom. For eksempel spørgsmål som, jamen, hvordan kan det være, hvis Gud faktisk er god, at der overhovedet er ondskab og kaos i den her verden? Det skal vi se på i et senere møde. Vi skal også se på, hvorfor er vi overhovedet en del af det her? Hvorfor er vi involveret i noget af det, der ligner en kampzone, en krigszone her på jorden? Vi skal se det fra Bibelen også. Vi skal også se på, jamen, hvad er det her med verdens ende og Jesu genkomst, og hvordan vil det være? Det skal vi også se på senere. Og den himmel, som Gud har lovet os, hvordan vil det hele afsluttes her? Det skal vi også se på senere. Så jeg håber, I har fået en lille smule inspiration til at komme igen om 14 dage, tror jeg det er, at høre mere omkring de her emner. Vi har meget mere godt i vente. Lad os slutte med en bøn sammen. Kære far i himlen, vi takker dig for, at vi i aften fra dit ord har set, at du har kontrol med fremtiden. Du kan se, hvad der kommer til at ske.
Og du har beskrevet os, hvordan at endens tid vil være, kære far. Vi takker dig, fordi at midt i alle de her beskrivelser, så siger du, at vi kan ret vores hoved op, løfte os, fordi vores forløsning nærmer sig. Tak for det håb om, at Jesus snart kommer igen og vil give os noget, som er langt bedre end det, vi ser her. En verden uden nød, uden synd, uden død, uden tårer. Kære far, tak for det håb, vi har. Men tak også fordi, at du ikke efterlader os her uden fred. Men at du lover, at du vil vandre sammen med os. At du er en personlig Gud, der ønsker at være sammen med os. Jeg beder om, at enhver her, som søger fred, må finde freden i dig, kære far. Du må give os alle sammen her din fred. At vi ikke behøver at frygte den tid, som vi er i her. Tak, kære far, at du har givet os muligheden, at vi kan bygge på klippen, Jesus Kristus. Og jeg beder om, at vi må få et fast fundament der. Velsign du enhver her i Jesu navn. Amen.